Værsgo, flyder desværre en time forsinket. Jeg skal hente Per i Billund om 20 minutter. Jeg må løbe nu. Hils derhjemme. Måske har du også prøvet at gå glip af vigtige beskeder, fordi du har talt i telefon, så andre ikke har kunnet komme igennem til dig. Så vil du som Tele Danmark-kunde få glæde af beskedsvar. Det er en ekstra funktion, der ligger i telefonnettet, og derfor kan den tage imod besked til dig, både når du er hjemmefra og når du er optaget af anden samtale. Du kan ringe og aflytte dine beskeder fra alle telefoner, og når du er hjemme, så behøver du bare løfte røret for at få dine beskeder. Der er indtalt besked. Hvis de vil høre den, så tryk stjerne 9 firkant. En god måde at få beskedsvar på er ved at få en favoritaftale fra Tele Danmark. Her får du både beskedsvar, vis nummer, viderestillinger og ovenikøbet 15% rabat på alle dine fastnetsamtaler. Og det hele koster kun 22 kroner om måneden. Ring gratis til os på 80 80 44 44 og bestil en favoritaftale med beskedsvar. Vi sidder klar ved telefonerne.